Hej, jeg fortæller nu om formen for elektrisk energi. Og først vil jeg definere bogstaverne for jer, som indgår i formen. Vi har Q, det er lige med ladningen. U er lige med spændingsforskellen / spændingsfaldet. Så er der A og B, det er 2 punkter. Så UA, det er elektrisk potentiel energi for punktet A. Og UB er jo så elektrisk potentiel energi for punktet B. EA, det er det samme som ladningen Q gange, elektrisk potentiel energi for punktet A. Det samme gælder for EB. Det er så bare ladningen gange elektrisk potentiel energi for punktet B. Yes. Nu vil jeg skrive formen op, og så vil jeg prøve så godt, at nu kan jeg forklare samtidig. Vi har E først. Det er energi. Og det er lige med EA minus EB, som så er energi for punktet A minus energi for punktet B, som jo er forskellen her imellem. Da vi nu har defineret EA henholdsvis som Q gange UA og EB er lige med Q gange UB, skriver vi nu det ind i formen. Så derfor sætter vi så en pile. Det er Q gange UA minus Q gange UB, som jo, som sagt før, jo er ladningen gange elektrisk potentiel energi for punktet A minus ladning gange elektrisk potentiel energi for punktet B. Yes. Vi har en regneregel, som siger, at hvis de har fælles fortegn her, som de jo har Q, så må man sætte det ud for noget test. Lad os da gøre det. Så har vi Q, og det er i start, UA minus UB. Yes. UA og minus UB, det er vedtaget, at de to giver U. Så det skriver vi lige op. UA minus UB er lige med U. Altså, at elektrisk potentiel energi for punktet A minus elektrisk potentiel energi for punktet B er spændingsforskellen herimellem. Det giver jo meget god mening. Så tilbage har vi jo, skriver vi lige her midt i det hele, Q gange U, som jo er ladningen gange spændingsforskel. Og nu har vi forklaret formen for elektrisk energi.